De løber derovre. Ja, også en over i boksen. Åh, oh, jeg bliver ramt. Deroppe på banen. 62. Se med senere, når Christoffer og Malte fyrer den af i den fedeste challenge. Ah! Kom så! Banner! Dang it! Crack! Hey Malte. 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 Ja? Det begynder. Nå, ja. Hej alle sammen, velkommen til nogle videoer på Isvedo Gaming. Og i dag er du klar ved jeres challenge, så vi spiller med Malte. Ja, hej. Og det er kun Guns for Slappy Shores, eller Slapsy, det står der her. Men det må jo betyde Slappy Shores, når det bliver lavet. Og det er Brumle, der har lavet den challenge. Der er sådan en kæmpe stor fabrik nede i Slappy Shores. Åh, det er hot drop. Vi lander over ved fabrikken, så tager vi loot, og så flygter vi med motorcykel. Land på toppen. Få shotgun, SMG, eller shotgun og AR. Ja. Og så løber vi. For drum. Der er også en, der lander i hovedet på mig. Nej, han fløjer, og han lander lidt videre. Ja. Pluk ham, han lander lige i hovedet på dig. Der er hammer eller et eller andet her. Ja, det er hammer. Nice. Nej, du får ikke den der gun. På mig. Do. Giv mig to. Do. Nice. Oh, for Grapple Club. Og jeg har fået hammer. Wow. Der. Jeg bliver max pumper. Han reviver. Skynd dig. Han har ramt 79 liv. Do. Nice. Giv mig den havoc. Nam. De skulle aldrig have revivet, fordi det var deres død. Nå, det er altid folks død. Men var det egentlig en solo, du dræbte hos dig? Nej, det... Han kom ned og kravle. Ej, jeg kan ikke komme derop. Du ved ikke, om man bare kan lade på kus sådan her og sådan her. Jeg tog en lidt lettere måde. Tak. Tak, Malte. Jeg tog den bare. Ja, det er lige meget, fordi jeg fik den alligevel her. La. Boom! Hov, der er random herover. Det er nok lagmænd, der spawner. Nej, du kender godt rundt omkring på mappet, der spawner. Der er sådan en random rift nogle gange. Det var det, der spawnede. Okay, der er mange kister. Okay, lad mig komme op. Nå ja, jeg må ikke tage nu! Pas på! Hvad? Hvorfor den... Stor den her, MC? Fordi det er Janens kister. Men jeg må ikke tage noget loot her. Jeg må ikke tage nogen våben. Hvem må så tage healing herfra overhovedet? Ja. Yeah. Men det er jo ikke, Slappy Shores. Ja, men du må tage healing, men du må bare ikke tage våben. Okay. Ja, vi får boss. Vi må ikke tage loot fra den. Vi må tage slurps. Okay, er du klar? Tag bossen. Så til det, så bliver du ikke ramt. Okay, bare vi tager nogle våben. Ja. Yeah. Godt, vi må godt gå efter slurps, det er okay. Godt, der er slurps der også, der. Vil du have min grapple club? Jeg har nok brug for en lille smule, som en g-skud, faktisk. Bap. Hammer! Boom! Bap. Hov, der er smitter! Ja, de går bare efter os, fordi det er, vi er så walled. Så er der flere spillere! Men de ved ikke, at det er vi... Ikke har den med. Okay, jeg beamer ham. 5 minutes later. Hvad? Du dør nu. Jeg kommer angreb på dig. Bare prøv. Jeg er immun. Oh nej. Ja. Og så står jeg bare med at sort bare flyde. Og nu går du ind i noget benzin eller et eller andet, så gør vi begge to. Ej, det er sjovt det her. Det er verdens bedste challenge. Ja, det er alle jeres challenges. Hvad skete der, Malte? Malte, du er godt nok en dårlig finist. Nej, det er det ikke. Okay, så til det her drip. Ej, du laver bare syge ting. Syge klips i mit YouTube. Vi kan begynde at lave syge kæds med bil. Et og alt det der. Hov, der er spiller. Okay, jeg flyver. Nye spiller, please. Det er min flapjack. Vi tager den ikke, eller din, men jeg stager den lidt. Vent lige. Spiller herovre. 5'er. Oj, 19. Kan man fuldt pise ham? Kom. Nye spiller, please. Hvor er der flere spillere? Har du fundet nogen? Nej. Jeg flyver i ring. Der var et vildt svin. Nå, okay. Jeg løser bare en fuld boxing lige nu. Jeg er bare landet her. Vi kan bare få combat cage for at tiltrække folk.
Oh my god. Hvorfor bygger jeg så dårligt i dag? Ja, det bygger altid godt. Prøv at se den her base, jeg lavede. Åh, der er nogen, der kommer og klarer den. Se, hvad siger jeg? Det tiltrækker folk. Folk hader, når I skal komme med Kiss Plateau. Jeg sidder på, jeg har jo de der ting på. Ja, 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 de kommer. Er du klar? Gæt dig her. Oh my god. Nej, de har den der. Wow. Okay, jeg blev one-shotet. Ja. Hvad for nogle ganske one-shot? Ikke nogen, men det er bare, at det er komboen, at den er dobbelt pump. Synes de, det er bare one-shot. One-shot. Jeg tror, der er en, der glider, de kommer og fækker så. Jeg kommer op til, det er to hold. Kom den. Er det et gulv? Pas på, de kan, kom, man kan komme ind der. Se, hvis du hører dem smage væk. Og hvis ikke, så får du en sløb, og så pop den, okay? De healer. Godt. Tag den og sløb. Heal. Hop op til mig. De to hold, der fighter. Jeg er væk, Kud, jeg var dig. Kom så. Her på mig. Ja, der er folk heroppe, tror jeg. Nej, her. Nej, her på mig. Cracked. På mig. Død. På mig. Ja, jeg kommer. Jeg tager lige væk, typer. Han er hej. Ja, det ved jeg. New Grapple Club. Deres NPC er lidt irriterende. Hvor er deres NPC? Hvor er den NPC? Ja. Så er der lige noget af hans ceiling der. Ja. Jeg tog hans Victory Crown. Skud ned. Ja, gør det. Du gør det. Hvor? Det er ham med gun. Bro, okay, ham der, han er god. Kom her nu. Hvor er han? Sæt den væk. Pas på. Nej, han kommer ind. Kom så. Nice! Nice! Oh my god. Godt, super godt. Har du sløb? Nej. Det er det, jeg siger. Du er om shotgun overpowered. Ja, den er alt for god, synes. Jeg har bare 20 liv. Og du var nede og kravle, da jeg fik ham. Der var ikke flere. Vand vi fighten? Ja, vi gjorde. På grund af dig. Oh my god, prøv at se. Det er jo mit loadout, der ligger her. Jeg har set lilla guldguns og mødflik, og jeg må ikke tage dem. Og islandet er ikke taget, men vi må ikke have våbne. Det kunne ellers være sejt. Vi kan også bare sidde og camper på islandet og få alle de kødser, der kommer op. Nej, der er allerede fulgt op, tror jeg. Skulle gøre det? Men vi skal rift op, okay? Ja, her kommer også mig. Der er en rift her. Ja. Også en lidt længere ned. Der er nogen, der har taget zipline op. Ja. Ja, de er i gang med at tage flade. Pas på, de har 100p, den der mammoth. Og de kommer bare næsten til at one-hit dig, søst. Not even lying. Sæt den og prøv at tage flag, søst. Åh, de er lige der. De flygter, måske. De flygter. De hopper ned. 68 på en i luften. Begynder at tage flag, okay? Men vi må få surface, eller hvad? Jeg sidder i træ. Der er måske folk, der er på vej op derover. Så sidder jeg i træ. Der er folk hernede i hvert fald. Nedenunder der. Der er svært, der falder ud over os. Jamen, altså, jeg har både grapple glove og den spam, så. Og det er næsten taget. Nice. Det blev taget. Ja. Let's go. Så er der surface til dig. Jeg skal nok ikke have flere, egentlig. Det kunne godt loot her. Og det er lidt ærgerligt. Vi må ikke tage flaglooter. Okay. Her nu. Ja, see it. De er også ground. Hvad laver de? En død. Oh my god. Der er nogen, der tog whiften op på islandet. Hvad der? Ja. Kom op. I'm coming. Nej, de flyver væk. Okay. Har du strong sprint? Ja. Hop ned. Vi kan vinde der. Nej, jeg misser min soaring sprint top. Men jeg nåede clutch med min grapple. Vi skal have en person. De skal også en person. Jeg er lige over dig. Okay, følg mig. Ja. Deroppe. I see it. Jeg ser dem. De fighter med nogle andre. Dead side. Helt ud til zonen. Åh, der er nogen, der ramte mig. Hold, der er også nogen derovre. Er der? Ja. Kom her. Der er mange. Jeg så, der er nogen, der løb her. Han tog zipline nok. Ellers så tog jeg ned et sted. Jeg blev også ramt. Jeg var fuld liv før nu. Der. Pas på. Det er dem, der glider. Selvfølgelig er det repeater. Hvorfor skulle de ikke også lige have en repeater? Nice. Ramte du nogen? Nej. Det er en. Nej, det er to.
nu, tre. Tre ramte ham, men... Ja, hun er ved! Hvad for en tre var det? Det der tre. Nå, det var det der drivtømmer tre. Og 14 på en anden, 14 på en anden. Det er nu. Ja, også en over i boksen. De løber derovre. Ja, de er herovre nemlig. Åh, oh, jeg bliver ramt. Deroppe. På bakken. 62. Jeg tror, der... Nej, det var bare flade, ikke noget. Dang it. Cracked. Ja, det er godt. Ah! Jeg var så tæt på at ramme ham, jeg sidder fanget. Crack! Et du! Kom så! Bag dig! Kom så, clutch! Der er det okay. Så kommer den anden bagfra. Tredje plads! Kom igen, Malte! Det der ville seriøst være et af de bedste tournament games, jo. Men vi vil takke af. Husk at like og subscribe. Og tak til Malte for at være med. Det var så lidt. Og tak for challengen, Brumle. Den var rigtig god. Husk at like og subscribe. Hej hej. Hej.